at Christian Nygaard Jacobsen forstyrrer hjerterytme, forhøjet blodtryk, hjertebanken, åndenød, mavepine, kvalme, angst, nervøsitet og søvnbesvær. Det er de mulige bivirkninger, børn risikerer ved at drikke energidrik, og af samme grund fraråder Fødevarestyrelsen der også børn at indtage den energiholdige drik. Bør ikke indtages af børn, gravide og ammende kvinder, lyder advarslen, hvis man læser det med småt bag på flasker og dåser. En tredjedel af unge teenagere får under 7 timers søvn i øjeblikket, og det skal vi som samfund virkelig bekymre os om. For mig at se er det her ikke et problem, vi kan negligere. Det er en katastrofe for de unges helbred og deres læringspotentiale, siger søvneksperten Michael Rasmussen. Han er især bekymret over de konsekvenser, indtagelse af energidrik har for de unges søvnbehov. En tredjedel af unge teenagere får under 7 timers søvn i øjeblikket, og det skal vi som samfund virkelig bekymre os om. Det er grunden til, at de tager de her energistimulerende drikke, og så sover de igen dårligt og skal drikke mere. For mig at se, burde det forbydes øjeblikkeligt, siger Michael Rasmussen. Salget for strygende den seneste undersøgelse af danskernes forhold til energidrik blev lavet af DTU Fødevareinstituttet i 2014. Både brugen af og holdningerne til energidrikke giver anledning til bekymring for, at indtaget vil stige de kommende år, lød en af konklusionerne, og ifølge Jeppe Matti Essen, der er seniorrådgiver på DTU Fødevareinstituttet, er bivirkningerne udbredte. Hver tredje af dem, der bruger energidrik i aldersgruppen 10-17 år, har oplevet bivirkninger som søvnløshed, hjertebanken, rastløshed, angst og nervøsitet, siger han. Koffeinmængden i 250 ml kaffe, 80-100 mg energidrik, 80 mg sort te, 60-80 mg cola, 20-24 mg kakao, 6-12 mg kilder, sundhed.dk, coca-cola.dk og redbold.com. Her 4 år senere har antagelsen i undersøgelsen vist sig at holde stik. Tal fra Bryggeriforeningen og de største producenter viser en stigning i salget på hele 41% fra 2016 til 2017. På trods af at både rapporter og eksperter klart advarer mod udviklingen, er der ikke sket noget på området siden 2011, hvor politikerne vedtog før omtalte advarsel. Forbud eller fritslag? I mellemtiden har det været op til forældre, skoler og andre, der er tæt på børn og unge at udstikke retningslinjerne for indtaget af energidrik. Nogle steder er der frit slag, mens andre har lavet forbud. Det er tilfældet på 4 skoler i Brønderslev Kommunes nordlige skoledistrikt. I samarbejde med skolebestyrelsen og SSP-udvalget lavede vi sidste år et forbud mod energidrik. Så hvis vi ser dem, tager vi dem, siger skoledistriktsleder Christian Bak. Læs også grafik. Sådan påvirker koffein din krop. Eleverne skal være friske og klar til at modtage undervisning, når de er i skole, og her er energidrik ikke en del af løsningen. Tværtimod, lyder det. Bivirkningerne er så fysisk omfattende, at det er dårligt for deres indlæring, siger Christian Bak. Skriv til kontant@dr.dk. Har du et tip eller et forslag til et program, som du synes, Kontant skal lave, hører vi meget gerne fra dig. Skriv til kontant@dr.dk. Vi læser alle henvendelser og kontakter dig, hvis vi får brug for det. Vil drøfte det med ministeren Fødevare og Miljøminister Jakob Ellemann Jensen, V, har ikke ønsket at stille op til interview, men hans partikollega, Fødevare- og børneordfører, Anni Matthiesen, V,
vil se på sagen. Jeg vil tage en snak med ministeren og drøfte det med vores sundhedsordfører, for jeg synes, den sundhedsmæssige vinkel i det her er vigtig, siger han. Annie Mathisen mener også, at advarslen på dåser og flasker kunne være tydeligere. Det er småt skrevet, og det kunne da stå større, og det er da også noget af det, jeg vil stille spørgsmål til, om det ikke kunne være mere synligt, siger hun. Se kontant, energidrik, uegnet for børn i aften 21.00 på DR1.